Og så prøv lige at høre her. Prøv at høre. Hold kæft, det lyder bare godt. Hey. Hvad så? Hvorfor får jeg mikrofon i hånden? Det er fordi, vi skal lave et eller andet. Ja, vi skal lave mange ting. Jamen, vi skal da... Jeg tror da lige, vi skulle kigge på en bil, jeg har stående. Nok, det er verdens mest ultimative familiebil. Hvis du spørger mig. Jamen, vi skal lige ud og kigge her, fordi at vi har verdens mest ultimative familiebil her. Den har vi lige fået på lager. Så er det fordi, den både kan køre hurtigt, den kan rumme hele familien. Den kan også godt være økonomisk, hvis du kører pænt. Og så ser den bare mega badass ud. Og det er ikke, altså, nogen vil jo sige, at det er sådan en Mercedes EQE. Og den kan jo også mange af de der ting. Der mangler bare lige lidt lyd. Det kan også være sådan en høj e-tron Sportsback, som også er en fed bil. Men det er heller ikke den. Det er heller ikke en GLR. Det er heller ikke en Porsche 911, fordi der kan der ikke være børn i. Så er det i hvert fald nogle meget små nogle, man har. E400, så har man lidt større børn, men der kan familien ikke have hunden om bagagerummet. Prøv at se her. Audi RS6 stationcar. Den fås ikke i andre. Carbonpakke. Så der er carbon diffuser her. Prøv at se. Carbon over det hele. Mega lækkert. Mat grå lak fra fabrikken af. Og så kommer det, jeg synes, der er aller fedest ved den her bil. Det er kabinen. Prøv lige at se en kombination. Cognacfarvet læder til den her mat grå lak. Det er nok den hårdeste kombination til dato, hvis du spørger mig. Jeg siger her, der kan der sagtens være et hundebur og bagage til hele familien. Det er jo et kæmpe bagagerum. Altså prøv lige at høre her. Prøv at høre. Hold kæft, det lyder bare godt. Nå, jamen tag passagersædet, min ven. Det bedste ved sådan en Audi RS6 her, ikke? Helt seriøst. Den kører jo bare som en A56 TDI på en benzinmotor i stedet for en dieselmotor. Den kører helt ekstremt. Altså komforten i sådan en her, den er bare... Nej, men helt seriøst, sådan en bil her, den har jo bare alt. Altså den har komforten, den har pladsen. Jeg vil gerne bare på sommerferie nu. Det er fuldstændig ekstremt. Du har BAO-lydanlæg, der spiller fuldstændig formidabelt. Du har adaptiv fartpiloter og alle de der komfortmæssige ting, de er der jo selvom, at når du så lige trykker den over i Dynamic eller i RS1, RS2, hvad du nu får konfigureret, så har du fandme en, der vil slå ihjel. Sådan en bil her, den har jo en 4 liters V8 motor med 600 hestekræfter. Den trækker på alle 4 hjul. Det er en Quattro Audis firehjulstræk, som måske er det bedste firehjulstræk på markedet overhovedet. Jeg kan æderbank med dig med, at når du beder sådan en her om at komme afsted, så kommer den afsted. Den kan bare det hele sådan en bil her. Der er varme og køl i sæderne, der er varme i rattet, der er stort soltag, der er alt, hvad du skal bruge. Jeg skulle bare lige til at spørge, hvorfor du smækkede så med døren? Du klasker døren i. Det er altså ingen grund til på sådan en bil her. Fordi på så her, den har soft close. Lægger jeg bare lige ind, og så trækker den selv døren ind. Så her, vi kan lige vise dig det en gang til. Sådan, bare lige. Også, så kan man lære børnene det. Du skal ikke rende og klaske med dørene. Det er ingen grund til. Altså brændstoføkonomien på sådan en bil her. Altså selvfølgelig bruger den... Selvfølgelig bruger sådan en bil her noget brændstof. Det er jo... det kan vi ikke komme udenom. Det gør den. Den vil bruge noget brændstof. Men en bil af den her kaliber her, der er opgivet til at gå 10 km literen, det er jo ikke fordi, det er fuldstændig hjernedødt, når vi snakker om, at vi har en 4 liters V8 motor, der yder 600 hestekræfter og firehjulstræk og nogle kæmpe store hjul. Nu da jeg lige kørte, så nævnte jeg jo det der med, at den her bil, den ligner jo bare en stationcar, ligesom... Der er ikke andre stationcar. Den ligner jo bare en stationcar for den uvidende bilperson, man kunne være. Og det er der ikke noget galt i. Hvis ikke man har den interesse, så er det jo synd for en. Men der ligner det jo bare, jo, den har carbon her. Men det kan alle jo købe på eBay og så bare klistre på, og så er det jo smart. Men det, der virkelig kendetegner, at den her, den er voldsom. Hvis du lige gør sådan her, piller det der skilt af, så er der ikke nogen, der kan se det i en RS6'er. Men de her kæmpe store ovale afgangsrør, det er kendetegnet. Så for alle bilelskere og bilfolk, de vil køre bag ved sådan en og tænke, okay, det der, det er hurtigt. Det er 600 hestekræfter. Og hvis man går om foran her, prøv at komme med, så har vi da også lige her en front, der sådan lige, hvis du skyder ind på fronten her, der har du også en front, der ser lidt mere ond ud, og du har et luftindtag her, som virkelig, der er lidt små detaljer, og igen carbonlæber og sådan noget. Men helt seriøst stiller man sig herud ved siden af, og så lige tænker, det er sgu da bare en gejl stationcar. Der er der egentlig ikke med i det. Ja, så sætter ham eller hende, der nu kører i den, sig ind og trykker på startknappen, og så kan jeg love dig med, at der er buller i gaden. Og så, det er jo først der, at det går op for folk, okay, det der det er ikke bare lige en stationcar, du henter børn i til daglig.
Eller det er det, fordi det er det, man skal bruge sådan en bil her til. Sådan en bil her skal bruges dagligt. Er du med at køre? Man kan jo ikke blive... Man kan ikke blive andet end noget. Fuck. Er det ikke sindssygt? Det er en familiebil. Det er en familiebil. Nu har vi jo prøvet at køre i det, jeg måske synes, der er verdens mest ultimative familiebil. Så hvis man går med en familie og tænker, min familie de fortjener det bedste, så skal man tage fat i Agilis i Viborg, fordi der har vi verdens mest ultimative familiebil til at stå. Jeg kan ikke sige det bedre, tror jeg.